den våben alle sammen. Verdens bedste 23. december, der nogensinde har været. Denne jul bliver præcis, som jeg havde ønsket, for den kommer nemlig ikke til at være der. Julen er ødelagt i år. Den er der nemlig ikke, for jeg har fanget julemanden, og min plan er lykkedes. Ikke også, julemand? Hvordan går det? Hvordan går det med dig, julemand? Julemand, svar mig. Julemand, julemand, svar mig. Julemand, svar mig. Hvorfor svarer han mig ikke, mand? Hvad er det her? Hvad er det? Vent. Det her er ikke julemanden. Jeg er blevet snydt. Hvad? Det er de nisser igen. Nisserne, jeg kommer. Nisser, I her. I slipper ikke godt for det her. Hvor er de nisser? Yeah.